Den har også 0 i første. Kan den det? Så vinder hun. Ja, måske. Hvis der ikke er en, der er hurtig. Hvad er din for en kanin? Den er sød. Det er bare sådan en blanding. Stor blanding. Det er synd, at den ligger ørerne ned. Ja, den plejer faktisk at have stridtører. Eller det ene plejer at stridte. Ikke i dag. Nej. Det er fordi, han har det varmt, så ligger det sådan. Ej, for helvede, sæt dig ned og slap af. Vil du lukke Tinas stol? Ej, det er også lidt her. Det var godt. Yes. Hun var også holde i første gang. Jo. Skal man lige også bare gøre. Ej, det kan man godt lige se. Cool.